Den er i gang. Yes, Henrik, Henno, Åen Mortensen. Så står vi foran et spændende opgør mod VK på udebanen. Et tophold og med en svag pointhøst i starten her for DGL's anden hold i serie 2. Hvad er det for nogle forventninger, du står med inden opgøret på lørdag? Jeg står med nogle forventninger om, at vi snart skal til at have nogle point. De point, vi har skrevet sammen indtil videre, har ikke været nok. Men vi har heller ikke præsteret bedre end til det ene point, så det er meget færdigt, men vi skal snart til at tavlen for ikke at hænge i bunden. På hvilke parametre ser du, der skal ske forbedring, hvis der skal point på kontoen? Jeg tror, vi lukket 13 mål ind i de første 4 kampe, så vi skal helt sikkert til at lukke af nede bagved. Vi har fået gang i scoringen endelig. Vi fik ikke scoret det første kamp, men vi begynder at score mål nu, så nu skal vi bare lige have lukket af nede bagved. Ja, okay. Så skal det nok blive point. Og hvordan sådan, hvis vi skal tage et kort status på truppen, hvordan ser den ud inden kampen på lørdag? Truppen ser god ud. Vi får flere og flere folk med. Vi har stadigvæk obligatoriske 4-5 afbud, men det ser bedre ud, end det har gjort længe, så vi kan stille noget af det bedste hold, vi har gjort i sæsonen. Så et kort bud på kampens resultat? Jeg tror, det er tophold, vi møder, men må ikke vi henter de første 3 point og vinder 3-2? Yes, det tager vi.